Jeg blev tilkaldt vikar i en børnehave, og tænkte, fuck mand, det lyder fedt. Tilkaldt vikar. Jeg tænkte sådan, okay, det er mig, man tilkalder. Hvis alle pædagoger bare er fucked, og de ikke ved, hvad de skal gøre, så er jeg sådan, hvad gør vi? Ring til Kasper, okay. Og så kommer jeg ned ad en brændende stige. Hvad så? Er der problemer eller hvad? Okay. Men det er ikke sådan, det er at være tilkaldt vikar i en børnehave. Man bliver udnyttet. Man bliver ringet op om morgenen, hvor man ligger og sover. Så kan man bare høre en stemme, der siger, hey, kan du komme? Hvad fanden? Jeg ved ikke lige, hvor jeg er henne, kan jeg mærke. Hvad sker der? Vi skal have brug for hjælp. Jamen, jeg har brug for hjælp. Hvad fanden sker der her? Altså. Og så møder man op i børnehaven, og så får man at vide, hvad planen er for resten af dagen, hvor man sådan, det kunne du godt have sagt i telefonen, måske. I skal i skoven. Fedt nok. Ja, super. Ja, fordi jeg har shorts og sandaler på, så kunne du have sagt det noget før. Altså, og så spiser man frokost, og så får man at vide, hey Kasper, kan du ikke tage alle børnene med udenfor? Det kan jeg godt, altså der er 40 børn. Det var den eneste dag ude, den er det med på, ikke? Hvad skal I? Vi skal til møde. Okay. Skal I have alt det kage med til mødet, eller hvad? Det skal jeg nok fint. Jeg går bare ud på legepladsen med 40 børn, det bliver fedt. Nogle af de der vinterdage, det er fucking svært, skal man give dem flyverdragt på. Jeg kan forestille mig, når man selv har børn, man er meget bepasselig, men ikke at komme til at knække nogle fingre eller et eller andet. Eller bare, når det er børn, man ikke kender, sådan, du tager den der flyverdragt på nu. Kan du forstå det? Fuck dig, mand. Jeg vil ikke have flyverdragt på. Må jeg få den så, fordi jeg har shorts og sandaler på, ikke kan skide her? Så nogle gange skal man på tur, ikke? Altså, Kasper, kan du ikke tage alle børnene med i skoven? Ja, sådan der. Det gør vi. Jeg tager lige alle 40 børn med i skoven. Kommer rundt derude sådan en kold vinterdag. Der er ikke nogen, der får noget ud af det. Altså, det eneste, man kan høre, det er bare, der bliver råbt, jeg vil ikke være her, jeg vil hjem! Altså, børnene råber det også. Det er fandme...